Vi er i Bruxelles, EU's hovedstad. EU, som jo arbejder med Europas fælles udvikling, en udvikling i harmoni og med velfærd imellem landene. Der er mange i Bruxelles, mange institutioner, mange organisationer, mange kontorer. Vi har Europakommissionen, Europaparlamentet, det europæiske råd, ministerrådet, regionsudvalget, det økonomiske og sociale udvalg, der er advokatfirmaer, der er interesseorganisationer af forskellige slags, og der er en masse lobbyister, som arbejder for private virksomheder eller for andre interesser hernede. Og så er der repræsentanter for Europas byer og regioner. Og det er her, vi er nu, hos en sådan repræsentant for en europæisk region, nemlig jeres repræsentation her i Bruxelles. Vi er på Midtjyllands EU-kontor, eller Central Denmark EU Office, som vi kalder os hernede. Midtjyllands EU-kontor er et blandt 350 andre kontorer, som repræsenterer byer og regioner i Bruxelles. Så vi er i godt selskab hernede. Man kan spørge sig selv, hvad skal byer og regioner med et kontor i Bruxelles, og hvad skal i særdeleshed Midtjylland med et kontor i Bruxelles? Og der er et ganske simpelt svar for det, og det er simpelthen, at vi skal hjælpe Midtjylland, midtjyder og midtjyske virksomheder og organisationer med at få mest muligt ud af EU-samarbejdet. Man kan lide EU-samarbejdet, eller man kan ikke lide det, men det er et faktum, at EU eksisterer, og det, som vi arbejder for, det er at sikre, at Midtjylland får det fulde udbytte af samarbejdet. Hvis man nu skal sige lidt mere om, hvad vi laver, hvad laver kontoret her, sådan lidt mere præcist, så er der en række områder, som vi arbejder på. Et er at lave internationale samarbejdsaftaler, lave samarbejder mellem organisationer i Midtjylland og andre europæiske lande, opbygge netværk af partnere fra forskellige europæiske byer, regioner eller lande. Det er den ene side af det. Den anden side af det, vi laver, er at skaffe penge til projekter, så penge fra EU's kasser, hvor EU går ind og finansierer udviklingsprojekter i Midtjylland. Det kan være på uddannelsesinstitutioner, det kan være i private virksomheder, det kan være i de kommunale forvaltninger, i regionen, på skoler eller hvor man kan forestille sig det. Et andet område, vi arbejder med, er at hjælpe med at få information om EU's regler, skaffe kontakt til medarbejderne i EU-systemet. Det er jo i høj grad hernede i Bruxelles, hvor det regelsæt, som vores virksomheder og vores offentlige myndigheder de arbejder under, bliver besluttet. Så hvis man vil vide, hvad der er på vej, og forsøger at påvirke det, så er det her i Bruxelles, man skal gøre det. Og så forsøger vi også at synliggøre Midtjylland her i Bruxelles. Der er mange interesser ved at være synlige i Bruxelles, og vi forsøger at sætte Midtjylland og midtjyske interesser på dagsordenen hernede.